Kære dårværelse, jeg vil meget gerne have noget nyt. Jeg synes bare, at værelsen er for kedelig, og det er min ting. En gammel brugsseng, og så vil jeg ønske mig at give en billig, mere pas til dårværelse. Og nyt spejl. Der. Og gerne en ny kommode. Og så vil jeg også fjerne den der glædestabe her. Fordi den er så gammel det. Ja, så har du det i min stoveværelse. Men jeg håber også på tv. Hej.